I Yellowbeard kæmper vi for at levere den ultimative kaffeoplevelse, som skaber arbejdsglæde på dit kontor hver evig eneste dag. Det forpligter. Vi skal være bedre, end vi var i går, og det skal vi være i samarbejde med dig og vores kunder hver evig eneste dag. Vi er en premium kaffeløsning, som fokuserer udelukkende på state-of-the-art kaffemaskiner. Vi har en stor serviceafdeling med dokumenterbare, hurtige responstider, og så har vi fokus på udelukkende hele friske kvalitetsbønner. Vi er ekstra stolte af vores samarbejde sammen med Slow Forest Coffee. Slow Forest Coffee de gør op med monokultur. Det er vi stolte af at være med på rejsen på. Med Slow Forest Coffee sikrer vi en ansvarlig kaffeproduktion, som kan smages i hver eneste kop, samtidig med at vi styrker virksomhedens ESG-profil. I Yellowbeard der tilbyder vi også en moderne, innovativ, teknologisk og bæredygtig vandløsning i AquaBlue. Med AquaBlue der får du både den klassiske vandløsning med almindelig vand og vand med brus, men her der får du så også vand med vitaminer og smag, og det er helt uden sukker. Det er en topmoderne vandløsning, som fokuserer på teknologi og software, og som har fokus på at minimere plastikspil i verdenshavene. Det er minimalistisk design, der møder teknologi. Det er nemt at betjene, og det er overskueligt. I Yellowbeard handler det ikke kun om kaffe og vand. Det handler i særdeleshed også om fællesskaber og stærke relationer. Derfor er vi stolte af samarbejdet med Racquet Club. I Racquet Club i Roskilde der har vi i 2025 åbnet Yellowbeard Arena. Med samarbejdet med Racquet Club og Yellowbeard Arena sikrer det os en platform, hvor vi får mulighed for at betale tilbage til sporten, som vi alle sammen elsker. For det handler ikke kun om forretninger om kaffe. Det handler om bevægelse, det handler om fællesskaber, og det handler om nære relationer. Vores vækst og ekspansion har også betydet, at vi er åbnet i Vejle, så nu er vi endnu tættere på alle vores jyske kunder. Derfor glæder vi os til at levere en premium kaffe- og vandoplevelse til alle jer, der over os. Tusind tak til alle vores kunder og samarbejdspartnere for et fantastisk 2025. Jeres engagement er uden tvivl drivkraften bag vores succes, og vi glæder os til at fortsætte rejsen sammen med jer i 2026. For kaffe er ikke bare kaffe. Det er kultur, det er følelser, det er sanser, det er arbejdsglæde bevægelse, det er Yellowbeard.